Dag, mit navn er Søren Østergaard. Jeg er dagligt administrerende direktør i Højbro Clemmensen. Jeg har været her i over 25 år, og det er faktisk en stor del af min aktive arbejdsliv. Virksomheden var tidligere ejet af min far, og i dag der er en af 2 ejere i butikken. Min partner, Lars Kent, og jeg deler ejerskabet. Det vil sige, at det er os, der har hånden på kogepladen til daglig her i butikken. Virksomheden den er lidt ældre, end hvad vi har været med til. Den er faktisk fra 1910. Det vil jo sige, at vi har eksisteret i 114, lige snart 115 år, her til februar næste år. Vi er en installatør her i København, baseret i København og har altid ligget i København. Oprindeligt så startede virksomheden inde under Langebro, da Erik Højrup, grundlæggeren, han købte sig en cykel og begyndte at cykle op ad Strandvejen og sælge stikkontakter til de fine huse deroppe, så de kunne sige til naboen, at de havde fået indlagt el og lamper i deres hus. I dag, der laver vi sørme også stikkontakter, men vi laver også en hel del andre ting. Vores forretning har det, som vi kender for specialer. Det vil sige, det er forskellige typer elinstallationer. En installation i dag, og ikke bare en installation, der er installationer inden for sundhedsverdenen. Det vil sige, det kan være farma, hospitaler, Statens Serum Institut laver vi installationer hos. Vi laver installationer ude i Københavns Lufthavn, altså elinstallationer derude også. Forskellige områder, og så hos større og mindre virksomheder også. Så har vi vores brand og sikring, som efterhånden også står for en tredjedel af vores forretning. Og brand og sikring, det betyder ikke, at vi laver brand, men det betyder, at vi laver ABA-anlæg, altså overvågning, brandovervågning i bygninger. Og sikringsdelen, det er altså personsikkerhed, som vi kalder det. Det vil sige, at det kan være adgangskontrol, styring af hvem der kommer ind, om vi har adgang til bygninger. Det er sikring, altså det der bliver kaldt tyverialarmer, og så videoovervågning. Vores områder der er cirka lige store. Det er ikke helt rigtigt, fordi tyverialarmer er faktisk den mindste, fordi vi typisk har lidt større anlæg siddende med adgangskontrol og video integreret og med fælles spisning. Rigtig spændende område, som er i vækst, og især i de her nye tider, hvor vi skal til at cybersikre os, bliver der også stillet nye krav om det her, så det er noget, vi arbejder rigtig meget med. Så har vi vores sidste ben, det er rent farma, og farma, det er jo nok meget drevet af en stor dansk virksomhed, men også nogle andre lidt mindre enheder, hvor vi går rundt og laver stadigvæk deres elinstallationer selvfølgelig. Vi laver også brand og sikring hos dem i stor stil. Det er igen cirka en tredjedel af forretningen Højbro Clemmensen, der er delt derude på. Så samlet set, der har vi de her forskellige områder her. Så har vi så vores skulle til at sige sidste speciale, men det er lidt forkert nu, at det er René Carlsen derude og repræsenterer os. Vores speciale, det hedder lyd. Og lyd er jo noget helt særligt for os. Det er faktisk et område, som vi, og igen udspringer af noget, som vi kan ude i Københavns Lufthavn for mange år siden, da de manglede at få lavet deres lydanlæg digitaliseret. Jamen der fik vi den opgave at lave det. Og deraf har vi så udviklet os både ved tilkøb, og ved egenudvikling og få en stor lydafdeling herinde i Højbro Clemmensen. Og det vi laver der, det er sportsarenaer, sportshaller, kirker. Vi har faktisk rigtig mange kirker, 200 kirker cirka vi laver det på. Og så har vi faktisk, og jeg siger bare sådan her, de fleste lufthavne i Danmark, hvor vi laver al lyden i. Så vi kan godt lide, og når vi laver noget, at vi så kun laver det, som vi er rigtig gode til. Vores politik som virksomhed, det er at være relationsbaseret. Det vil sige, at de kunder, vi har, er nogen, vi går ikke efter engangskunder, vi går efter nogle steder, hvor vi kan være og komme igen hele tiden og bygge langvarige relationer. Faktisk er det rigtig mange af de kunder, vi har i dag, havde vi også dengang jeg startede virksomheden for 25 år siden. Og det siger lidt om, hvordan vi gerne vil være, at vi går efter at opføre os ordentligt og komme ordentligt ud på den anden side.
Det er klart, når man har sådan en virksomhed som den her, så er der jo noget, der udvikler sig hele tiden. Og vi prøver at stå på 3 ben i virksomheden, og det er vores værdier. Og det er samarbejde, indsigt og stolthed. Samarbejde, fordi vi er, på trods af at vi efterhånden er 200 mennesker, forstår og husker at arbejde sammen. Indsigt, jamen det er noget med vores viden, kompetencer, at vi ved, hvad vi laver, og vi kender vores kunder. Og så er det vores stolthed, det arbejde, vi leverer. Vi siger gerne, at det vi leverer, det skal vi også kunne leve med derhjemme selv. Vi vil rigtig gerne være dem, der leverer mere end godt håndværk til vores kunder. Det var, hvad jeg havde at sige om Højbjerg Clemmensen. Tak fordi I lyttede med.